Hej YouTube! Ja, i dag så vil vi vise jer, hvordan man installerer Skyblock 2.1 Survival. Først skriver du Skyblock. Det er sådan en ene ø med et træ og en kiste, hvor man ligesom skal skaffe sine egne ting. Ja. På sådan en måde. Du starter med sådan en lykkekiste, kalder jeg det, bonuskiste eller hvad det er. Så kan der er kun is og lava. I hvert fald i Skyblock 2.1. Hvis det er den nye version. Den gamle version er der Ja, også sukkerrør og melon og ja, alt det sådan kan vi lige noget. vise jer hernede. Ja. Det er alt det der er i den gamle version. Ja, men altså, som jeg sagde før, det fik jeg ikke lige fortalt. Men du går selvfølgelig bare, du skriver Skyblock. Ja. Du skriver Skyblock, og så går du ind på Minecraft Forum. Det ligger øverst, du skriver Skyblock, ja. Så, men vi vil vise jer, hvordan man installerer 2.1. Fordi det synes vi er det sjoveste. Ja. Der er delt mening om det, men jeg synes også, det er det sjoveste. Så det er Skyblock 2.1. Og der er en ekstra ø derovre ved siden af. Ja, der er faktisk mange øer omkring. Ja, men man kan ikke kun se den ene. Ja, men altså så er der også 2.0. Sådan set næsten, det er sådan, faktisk baseret på det samme som 2.1. Men øen er faktisk bare større på 2.1. Så 2.0 den er mindre end 2.1. Men så skal du download Skyblock 2.1. Så ja, så skal vi lige vente deroppe i hjørnet her. Skib 8. Ja. Tryk, ja. Er det en flytflyver, eller hvad? Ja, det er det. Okay. Ja. Så trykker du download. Det kan godt være, at den ikke downloader første gang. Så kommer der til en skilt, hvor du skal download, try igen. Og så kommer der tredje gang. Ja, det finder jeg nok ud af. Prøv lige at trykke en gang til. Ja, sådan der. Så trykker man igen som. Ja. Og så gør vi det. Så du kan ændre navnet på den, men du får faktisk brug for det der navn lidt senere i videoen. Så trykker du igen. Ja, det vil jeg gerne. Så trykker jeg åben mappe. Og så skal jeg gøre 2.1. Det der. Ja. Se, nu hvor du har en, ikke? Så skal du finde din Minecraft mappe. Altså, det er procent app app data og så procent igen. Ja, procent app data. Og så enter. Så kommer der. Så kommer der Minecraft. Så skal man faktisk bare trykke der det, og så save. Altså. Vi kan også gøre det på en lettere måde faktisk. Hvis I ikke kan rode rundt i alt det her, så kan I lægge Skyblock 2.1 ud på skrivebordet. Men det behøves ikke, men man kan godt. Se, nu gør jeg lige sådan her. What the? Okay, computeren er lidt. Lad os se, hvordan sker det her. Ja. Det har vi ikke prøvet før. Det har vi ikke prøvet før, eller? For at starte. Sådan her. Ja, kryds. Ja, det Okay. det gør vi så ikke lige. Det skete så lige. Det er lige sket før faktisk. Men så har vi den her. Så er du inde i din save. Og den ligger der. Ja, så er den der. Det er den her. Og så skal man faktisk bare tage den der over. Ja, vi skal lige slette vores, fordi at du kan ikke have to inden ad gangen. Og vi har faktisk været lidt i gang, men nu vil vi gerne lige vise, hvad man gør. Fordi der er mange, der gerne vil spille det her, men folk ikke kan finde ud af det. Du kan lægge ned sådan der. Ja. Så er det lidt lettere at finde. Ja. Ja, så har vi faktisk gjort det. Så krydser vi, eller så trykker vi kryds på alt det her. For ikke at det lækker, det gør det læk lidt, men du har altid nogle programmer åbne. Gå faktisk ind på dit Minecraft.
Men altså, vi vil ikke have nogen dumme kommentarer om at, ja. Vi vil faktisk bare ikke have nogen dumme kommentarer. Så lad være med at skrive nogle dumme kommentarer og sådan noget. Men I må gerne skrive spørgsmål eller nogle ting, vi kunne gøre fremover måske. Ja, så ser jeg Skyblock 2.1. Kopnudler! Hvor fanden kom det fra? Jeg elsker kopnudler! Ja, det er fint. Så trykker du spil den valg i verden. Eller vælges har så. Ja. Den her, den kan godt tage lidt lang tid, fordi at det er... Der er mange ting på den. Ja, det er helt nyt. Når den begynder at blive mere vant til at gå ind på det og sådan noget, så tager det 0,5. Men altså, lige nu der kan det godt tage lidt lang tid, fordi den skal opbygge verden. Og hvis I får sådan en fake version, ligesom vi gjorde første gang, så kan I faktisk bygge en trappe fra sådan sandø nede ved vandet, så højt op, der ligger der faktisk survival. Så ligger Skyblock der faktisk. Vi ved faktisk ikke lige, hvad der skete, men det kan I også gøre, hvis I får sådan en sandø ting. Men altså, så bygger du en trappe, mega høj trappe. Den skal nok være på 200 og et eller andet blocks op. Ja, vi tror, at den er... Vi tror, vores er på 200... mellem 200 og 400 blocks. Ja. Så... Den skal være pænt lang. Men altså... Ja, se, nu er vi på Skyblock. Og... det er så 2,1. Og så er det der is og lava, der ligger i spanden. Så har vi eller ikke lava. Og så 3. Og så skal man selvfølgelig huske at have alle de der Du kan hakke saplings ud af bladen, du kan også lade den stå. Så de falder af måske. Se, der var en. Saplings! Og så dem skal man plante igen. Ja, men ikke nu. Den ligger ved i kisten. Nå. Det var alt for den her gang. Ja, PS. I skal passe på med at falde ned. Fordi så er I virkelig stok. Det gør vi ikke, Mikkel. Ja, du er alt for Mikkel og Christoffer. Hygge jer derude.